Alle sprog er lige så vigtigt. Det er jeg rigtig ked af, at vi Enhedslisten kunne ikke gennemføre kommunale hjemtagelse nogen af vores sprogskole her i København Kommune. Jeg synes, når vi taler om danske sprog, skal være kommunale eller statsopgaver. De skal simpelthen ikke være private. Og så i forhold til etniske minoriteter, der bor her i København Kommune. Jeg har information til jer. Hvis der går 10 elever i den samme skole, som har samme modsmål, så har jeres børn ret til modsmålundervisning fra 0. klasse til 4. klasse. Det har Enhedslisten kæmpet for det. Det er meget vigtigt, at vi sammen skaber en fælles by.